Fismeta Records. Jeg synes det er alt for meget, at nu hvis vi skal acceptere homoseksuelle. I morgen kommer der 3 mænd, som siger vi 3, så skal vi have 3 mand trekant. Eller 2 mænd en kvinde, men også 2 kvinder en mand. Og så kommer der måske 2 kvinder en mand bagefter. Og så man bliver forvirret. Er det normalt eller unormalt? Spørg dig selv, spørg dig selv. Er det normalt eller unormalt? Spørg dig selv, spørg dig selv. Man skal lære i skole være logisk. Logisk det er 2 og 2. Og hvis nu det var kommet ovenpå fra himlen, der kommer vand, ikke også så? Hvis der kommer olie, er det normalt eller unormalt? Spørg dig selv, er det normalt eller unormalt? Spørg dig selv, spørg dig selv. Er det normalt eller unormalt? Spørg dig selv, spørg dig selv. Man.